Ja, så har vi Acid Music Studio 8 oppe på skærmen, og vi vil indsætte et midi-spor, så vi kan få noget musik ind i programmet med det samme. Insert MIDI track. Og vi sørger for at have den her fyr heroppe, inline MIDI editing, er slået til. Klikker på den, så kan vi se, at vi har noget, der repræsenterer en tidslinje for klaviatur, og tallene her for oven er takter. Og vi vil markere 4 takter. Det gør vi sådan der. Og med blyanten, som jeg har valgt heroppe, som er standard, så kan jeg indsætte noderne. Men det er altid en god idé at høre den først. Så lad os lige prøve at høre på klaviaturet. Sådan der. Vi sætter en node ind her. Og den der skubber vi lige herover. Så har vi 2 noder, så lad os lige prøve at høre det en gang. Ja, så er vi allerede ved at skabe musik. Ja, nu har jeg bare tegnet noget tilfældigt, fordi det her er jo bare en lille test. Lad os lige prøve at høre det. Ja, sådan indsætter man noder i Acid Music Studio 8, og vi bruger et virtuelt instrument, der følger med programmet, der hedder DLS SoftSynth for Sony, og det har vi lige her. Tak fordi du hørte med, og der kommer flere lektioner lige om lidt. Det her slutter vores første lektion.